Dør jeg? Oh my god, bro. Hvorfor dør jeg? Han er. Ja. Nu skal jeg prøve. Min far kommer lige ind. Herinde kommer det til at være svær. Det skal være han. Ja. Og her skal det være bukser. Og en hjelm. Bum. Der en hjelm igen. Og en hjelm. Og svær. Putter alle de her pickaxes i... Hvor skal jeg prøve at putte dem hen? Ja, flere svær. Det er sgu ikke et svær, vi snakker om. Det her er et svær. Ja, og... Okay. Men vi putter også bare økserne herinde. I den her del. Eller jeg putter bare lidt forskelligt herinde. Ja, en pickaxe der, bum, pickaxe der. Og så der, og så skal jeg have nogle flere ting. Den her kiste ned. Her kommer det til at være poletter. Masser af poletter. Bum. Hvad skal det så være henne? Jeg har en pickaxe. Bum. Rul bare den der. Okay, den der. Rul den der. Der. Bum. Nej, jeg har også en pickaxe på mig, for med en Astra. Jeg kan ikke finde ud af det her spil. Jeg har en pickaxe på mig mere. Og poletter skal jeg have ind i kisten. Væk med de her. Ja, okay. Jeg har haft mere pickaxe. Det må lige komme bag. Ja, okay. Jeg har flere ting. Vi laver om på det her. Nederste. Det er sådan en lidt en rød kiste. Sælger bare nogle fakler. Så planter en der, planter en der, planter en der. Jeg ved ikke hvad der er ovenpå, det kan jeg ikke se. Okay, så går vi herned. Her kommer det til at være pickaxes. Alt det. Pickaxe der, bum bum, træd, nej, der, bum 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 bum. Væk med det her. Der er ikke plads til. Der er svært. Jeg kan bare lige putte op. Vi putter alt det der op i ikke. Bare nogle mærkelige ting. Bum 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 bum. Så. Det putter vi over den her kiste. Her skal være pickaxes. Ja. Og
Der er en, der prøver lige at slå mig der. Der er en, der prøver at bruge ind. Det kan han ikke. Der er sko. Ja, værsgo. Hvor skal vi sætte de her? De her skal ud. Jeg må ikke sætte nogen der. Okay, det må jeg ikke. Jeg gider faktisk ikke gå derud, det gider jeg ikke. Der putter crafting table. Der. Nej. Jo. Hvad snakker om? Der, bum. Putter en der. Men jeg kan se, nej, jeg skal have en økse. Nej, ingen den, jeg skal bruge den der. Putter select kister der. Det kan jeg heller ikke. Lad os bare blokke for, så man ikke kan kigge igennem. Nej, jo, fint. De må kigge igennem. Ovne kommer til at være der. Så kommer det til at være der bum. Sådan. Eller det er ligegyldigt tingene i næste. Og crafting table der. Putter bare alt de... Jeg putter bare alt det her lige hurtigt. Jeg skal nok finde rundt i det her. Hvad? Kom her, mester. Du skal ikke op i den kiste. Du skal i den. Ja. Crafting table, det har jeg lavet der. Bum. Hvor er min sticks? Jeg skal bruge sticks der. Ja. Og så skal jeg lave nogle stiger. Hvad laver man nu stiger? Er det sådan her? Eller er det ikke sådan, at man stiger? Hvordan laver man stiger? Hvordan laver man nu stiger? Hvad? Det skal jeg se der. Kan jeg ikke. Det. Hvordan laver man godt nok lige stiger, man? Kan jeg ikke huske. Er det ikke nogen... Der, bum. Der, bum. Man kan ikke finde ud af at lave stiger. Det kan jeg ikke huske, hvor man gør.